Stephanie, hvad laver du? Tja, jeg stod lige og sendte dig et brev. Så må jeg hellere op efter det. Kære Sportacus, jeg vidste, du ville nå op til luftskibet før mit brev. Stephanie. Ja, det gjorde jeg vel. Sportacus. Hej venner, en hilsen fra Sportacus. Tak for alle jeres breve og alle de gode spørgsmål. Hvornår står du op, Sportacus? Hvad spiser du til morgenmad? Hjælper æblerne? Skal jeg træne hver dag? Hvor mange armbøjninger kan du klare? Skal man børste tænder? Blinker din krystal, hver gang der er nogen, der er i knibe? Kan jeg også blive en superhelt? Kan jeg også blive en superhelt? Ved I hvad? Alle kan blive en superhelt. Kom med mig, så skal jeg vise jer, hvordan min hverdag er. Jeg vågner som sædvanligt, når solen står op. Så står vi op. Se, det er sådan, en seng skal ræs. Sengefunktionen slået fra. Og når jeg så har ret seng, er det tid til et meget vigtigt måltid. Tid til morgenmad. Æble. En æble? Hvad så med en melon? Det er om morgenen, at jeg får min energi til hele dagen. Og jeg er bare vild med friske sportsgodter. Jeg elsker at blande dem alle sammen. Det smager skønt. Lækkert.
det var morgenmaden. Nu er det tid til at børste tænder. Tandbørste. Ups! Sky Chaser! Jeg fik det. 20 gange sang. Op! 20 gange oppe og 20 gange nede. Er det ikke utroligt, at det kan være så sjovt at børste tænder? Perfekt! Nå, hvor kom jeg fra? Mine morgenøvelser. Sportsspinner! Sportsspinderen hjælper mig med at vælge den rigtige øvelse. Kan jeg vide, hvad jeg skal lave i dag? Sprællemænd! Ja! Fedt. Jeg tager en til. Spagatspring. Ja! Nu er jeg varmet op. Lad mig prøve noget, der er sværere. Fodbold. Dog. Hvorfor sidder I og hænger? Det er sådan en dejlig dag. Hvorfor leger I ikke noget som basketball? Basketball! Ja, det kunne være sjovt. Okay, jeg stiller mig her. Mine venner i Lazy Town er også altid aktive. De elsker at spille, ligesom mig. Bold! Træningen er stadig i gang. Nu er jeg parat til hvad som helst, og som regel sker der også noget. Så er der post.
Sportacus, jeg har et spørgsmål. Hvorfor bevæger du dig så meget? Det er da let. Jeg elsker at bevæge mig. Når jeg er i gang, så giver jeg den gas. Bing, bing, bang, ja, så har jeg det bedst. Hop højt fra side til side, og du bliver superstar. Op på tæerne og ned i knæ. Vi ræser hele dagen. Som en levende sportsorkan. Og vi siger kom, kom. Kom alle sammen. Ingen dumme i Lazy Town. Hey, hey. Syng alle sammen. Ingen dumme i Lazy Town. Okay, Stephanie. Koncentrer dig. Op på tæerne og ned i knæ. Sport skal være en leg. Vis dem, du er super sej. Og vi siger kom, kom. Kom alle sammen. Ingen dumme i Lazy Town. Hey, hey. Syng alle sammen. Ingen dumme i Lazy Town. Kom, kom. Kom alle sammen. Ingen dumme i Lazy Town. Hey, hey. Syng alle sammen. Ingen dumme i Lazy Town. Ingen dårlig i Lazy Town. Ingen dårlig i Lazy Town. Vand smager helt fantastisk, efter man har trænet. Nu har jeg energi til at holde mig kørende hele dagen. Frossen H2O mangler. Bat! Isterning! Det kan godt blive en smule hektisk, men sådan kan jeg lide det. Mere post. Kære Sportacus, kan du lære mig at lave armbøjninger med én arm? Ja, jeg kan en masse armbøjninger. Normale armbøjninger. Da. Og triceps. Du. Og med klap. Og med rul. Og hvad så med dem, der er lidt sværere at lave? Enarms armbøjninger. En. Og til siden. Og op. Og op. Vent lige lidt. Kan jeg vide, om jeg kan hoppe og klappe om bag min ryg? Og... Ja. Det er fedt! Og nu det bedste til sidst. En arm og et ben. Op, op og ned. Op og ned. Og op og ned. Og op og ned. Og op og ned. Og op. Bord op! Papir! Det kan være svært at lave armbøjninger, men bare tag det et skridt ad gangen. Og husk, du må aldrig give op. Mange tak for det brev, du sendte mig. Det er altid dejligt at høre fra dig. Her har du nogle tegninger af armbøjninger. Her er den normale. Med en arm. Og en arm og et ben. Og nu skal det sendes. Nogle breve sendes som luftpost, og nogle sendes som e-post. Men mine sendes som bowlingpost. Hov, brev. Døren er ikke aktiveret. Jeg skal lige dreje her først. Dør! Stadig ikke aktiveret.
Lidt mere. Der! Jeg fik ikke skrevet mit navn. Sportacus. Tid til en energipause. Tid til en Sportacus sundhedssandwich. Hvad er det, der foregår? Kan en doven mand dog ikke få lov til at tage sig en lille lur uden al den larm? Nå, det er da ikke så slemt. Men kan han ikke falde uden at larme? Nogen er i knibe. Min krystal fortæller mig, når nogen er i knibe. Der! Men inden jeg suser afsted, prøver jeg at opspore, hvor problemet er. Det er Sigge! Sportacus! Hjælp! Kom og red mig! Hvor skal den blå nisse hen? Sportacus! Hjælp! Tak, Sportacus. Tusind tak. Det var da så lidt. Vil du smage? Ellers tak. Jeg kan ikke stoppe ham. Det er min. Kun min. Okay. Er du sikker? Vent her. Der er andre, der er i knibe. 3, 4, nogle gange 5 redninger på en dag. Det er normalt. Jeg mener, det er jo Lazy Town. Nej, lad være! Jeg har dig! Du klarede det, Sportacus. Ja! Tak skal du have. Der var du heldig. Har du det godt? Ja. Godt. Men pas bedre på næste gang. Okay. Borgmester Hyggelig, han kommer altid i knibe. Jeg må smutte. Vi ses. Hej, hej. Og tak for hjælpen. Hej, hej. Okay, denne gang er det dig, der kommer til at hænge. Mig? Du laver fis, hva'? Jeg griner ikke. Hvis det ikke var for det håbløst søde, dænseagtige, hjælpsomme, sunde kvej, så ville alle jo stadig være dogne i Lazy Town. Gulerod!
Hvordan i alverden får jeg fat i det æble? Stephanie ved, at sportsgodter giver en ekstra meget energi. Ræk hænderne frem! Okay. Tak, Sportacus. Der er kun én ting, der giver kroppen et krudt, og det er energi. Det, der giver din hverdag fut. Det er energi. Det er virkelig noget, rykker. Så prøv det selv, og det vil snart forklart, det giver en flippende start. Det er sådan en rar og sejlig følelse. Du har energi, Og du giver den gas. Energi, kom kan du med det susse. Energi, kom kan du med det susse. Det er virkelig noget, der rykker. Så prøv det selv, og det vil snart stå klart. Det bliver en flyvende start. Det er sådan en rar og råsej følelse. Du har energi, og du giver den gas. Det her er Lazy Town. Ikke Sporty Town! Vi må passe på. Vi skulle jo nødt ødelægge noget. Nej. Okay, held og lykke, venner. Farvel, Sportacus. Hej, hej. Vi ses. Hej, hej. Skychaser! Det har været en skøn dag. Nå, det er ved at blive sent. Jeg må se at komme hjem, så jeg kan være i seng kl. 8.08. Det endte som altid med, at alle i Lazy Town er i god behold og i godt humør. Okay, næsten alle. Sådan en tumpet, selvglad flok Lazy Town-folk. Men de kan se sig fra dem. Ikke mig. Ikke mig. De kan søbe i deres egen. Mit ben. Mit ben. Op! Den er næsten 8.08. Så er det i seng. Jeg skal have min nattesøvn. Nedtælling til sengetid. Ja, det er altså min hemmelighed, venner. Hvis man vil være superhelt, skal man røre sig, spise godt og sove godt. Så får man det også godt. Og så er man ikke til at stoppe. Jeg stopper dem, om det så bliver det allersidste, jeg gør. Og så vil Lazy Town forblive doven for evigt.